Haps, haps, haps. Nu skal vi have snaps. Nej, det skal vi ikke. Det er nemlig et seriøst videnskabeligt eksperiment, vi skal udføre her. Vi skal finde ud af, om man kan fjerne. Kan man virkelig fjerne sorte pletter fra lyst egetræ? Opstillingen består i, at jeg har to stykker lyst egetræ ubehandlet. Det har hverken fået sæbe eller olie eller noget som helst. Og det skal forestille at være for eksempel et gulv, eller det kunne være fruens fine spisestuebord til det grønne ud af øjnene, arkitekttegnen og hele balladen, ikke? Og på dem har jeg placeret forskellige ting. Det kunne for eksempel være en potteplante, som står nede på gulvet, ikke? Se, hvordan det kommer til at se ud. Det er ikke kønt. Det er faktisk lidt af en skandale. Det er faktisk en rigtig dårlig idé at stille potteplante sådan nogle steder. Der, i går, der var den iskold, den her flaske snaps. Stillede den der. Vandet løb nedad, fordi det dukkede. Og se, hvad der så kommer. Grim, grim plamage. Heller ikke rigtig nogen god idé væk med den. Øl, eller hvad man nu skal kalde det her. Det er jo, som bekendt, den eneste øl i hele verden, og tynder en vand. Men der kommer også en plet, fordi den dukkede. Væk med den. Så har jeg et andet bræt her. Det er en lidt anden boldgade, for der er det forskellige slags jern, jeg har anbragt på. Det her, det er en klinge fra en hobbykniv. Jeg dyppede den i vand, lagde den på, og se, hvordan det kommer til at se ud. Knald hammerne sort. Det er ikke bare noget skidt. Det er ikke bare en lille skandale. Det er en temmelig stor skandale. Og her, det er sådan et stykke svejse. Sådan en svejsedubedit. Altså noget fuldstændig råt jern. Og det samme. Jeg dyppede den lige ned i vand og lagde den på. Og det er blevet forbandet sort. Nærmest blåsort. Det går så dybt ned i træet, at normalt, så vil jeg sige, den plet der, det har du glemt, kammerat. Den kommer aldrig væk. Du skal høvle 0,5 cm af, eller noget af den stil. Men det var lige indtil jeg lærte en hemmelighed. Der er nemlig noget, der hedder oxalsyre. Det er den, vi har stående her. Ja. Det er sådan noget lidt sukkeragtigt. Noget, altså krystallinsk hedder det. Kan købes i de fleste velassorterede byggemarkeder, som man siger. Det skal røres op med vand. Der står på den, at det skal være 20%. Ligner sukker, men det er det ikke. Sådan. Og så hiver vi noget vand oveni. Sådan der. Og det er altså forholdsvis uskyldigt. Det er ikke noget, du skal få på dig, og du skal især, så skal du lade være med at indånde de der krystaller der. Så rører vi godt rundt her. Hvis du bare rører det så godt ud, du nu kan, så vil jeg ved på, at det virker. Og vi starter med den her. Den er ikke så slem. Og vi smører det simpelthen bare på her. Sådan. Normalt så har rådet til sådan noget her været, at man giver det brændt over ilde, eller citronsyre. Det er sådan, det er et gammelt råd. Men der er et men. Fordi grunden til, at det her det bliver sort, det er, at der er garvesyre i egetræ. Der er rigtig meget garvesyre. Det er det, man udnytter, når man putter vin på egetræsfad. Det vil sige, at hvis et stykke egetræ, det er noget at blive lidt vådt, inden man fik det givet olie og lak og alt sådan noget, så er det en god idé med sådan en gang citronsyre, så får det en fin, fin farve, inden du behandler det. Den lægger vi lige derovre og venter lidt. Og så tager vi den skrabbe her. Det er noget lidt andet, for det her er der blandet jern ind i foretagendet. Og det, der så sker, det er, har jeg lært mig fortælle, der sker det, at garvesyren, den reagerer med metallet, med jernet. Og det gør det, fordi der er vand imellem til ligesom at få tingene til at ske. Det vil sige, at et stykke tørt jern, det giver jo ikke sorte pletter, men hvis der er vand og jern på egetræ med garvesyre, så dannes der faktisk en slags blæk. Jeg har lavet mig fortælle, at det faktisk var sådan, man lavede blæk i gamle dage. Garvesyre og jern. Filespåner, eller hvad de nu brugte, jeg ved det ikke. Og det, der sker her, det er altså, at det blæk, det bliver nu angrebet af oxalsyren. Og der ved vi jo godt, at hvad er det ellers, vi bruger oxalsyre til? Det kan du for eksempel læse på her. Man kan bruge det til at fjerne rustpletter og alle mulige sjove steder på tøj, på sejl, på rustfri stål, der får sådan brune pletter. Alle bådejere, de ved, at når de skal få det hele til at se ud som om, at skivet ikke er 20 år gammelt, man købte lige i går, så giver man en gang oxalsyre. Så bliver det som nyt.
Prøv at se der. Det er du i gang. Hva? Det er helt utroligt. Godt. Men det er altså det, der sker. Og så har jeg lige udbygget eksperimentet en lille smule. For det er her ude på bordet. Og der skal jeg lige dreje det her kamera en lille smule, så vi kan følge med. Der har ligget sådan en jerndæms her. Så jeg også lige dyppet i vand, lagde på bordet i går. Og se, hvad der kommer. Kæmpe stor sort plet. Den der, den var der faktisk i forvejen. Jeg ved ikke, hvordan den er kommet. Og her, der har jeg engang kommet til at sætte sådan en dåse lak. Det var udenfor, der var våd. Så tog jeg den ind, stillede lige på bordet sådan, og så tænkte jeg ikke mere over det. Sort ring, det ser jo forfærdeligt ud. Og det her, det er sådan en eller anden mahoni-type. Min holdbænk, den er lavet af. Merbag. Merbag hedder det. Tror jeg nok, så vidt jeg husker. Og det samme med den der. Det vil jo være ret vidunderligt, hvis min fantastiske høvlebænk, den kunne komme til at se ud som ny igen. I stedet for at ligne sådan en ulykke her. En losseplads, man skal jo fandme tro, men han har stået og repareret motor herinde og sådan noget. Og det gør man altså ikke på en høvlebænk. Jeg synes, jeg kan se, det virker allerede. Men det kan være, det er indbildning. Nu får vi se. Og i mellemtiden, mens det får lov til at virke, så kan jeg lige fortælle noget andet. Der står nemlig her. Der står rens pletfjerner til egetræ. Og det var sådan, jeg fandt ud af det her. Pst, pst, pst. Hov, den sprinter lidt. Hvorfor gør den det? Det sker også med det. Og så sprøjte det på pletterne på egetræ. Og så, whoops, så forsvinder det bare. Og så var det, fandt ud af, det her, det er bare opløst oxalsyre. Den koster det grønne ud af øjnene. Og den er selvfølgelig på sådan en spray. Du ser, som godt nok ikke sprøjter ret godt, men det kan vi få den til. Sådan, nu kører den. Jeg rendte simpelthen rundt fra Herodes til Pilatus, for at skaffe sådan en der. For det der, de aldrig hørte om inde i byggemarkedet, eller i møbelhandlerne. Så fandt jeg sådan en her i byggemarkedet. Det er nemlig næsten alle ordentlige byggemarkeder og faghandlere, de har oxalsyre, for det er et gammelt produkt, og det koster næsten ingen penge, og man rører det bare op med lidt vand. Og så får du det samme ud af det, men du skal altså selv bøvle med at røre det op. Bortset derfra er forskellen fuldstændig ens. Og nu står jeg så her og ser dum ud, fordi at jeg har ikke så meget mere at sige. Men vi venter på, at det her det reagerer. Det er i gang. Det er i gang. Prøv at se der. Her, der er det også godt i gang, og her er det godt i gang. Og bordet, det bliver finere og finere. Men, vi kan vi kunne drikke lidt snaps eller et eller andet i mellemtiden. Det kunne også bare sige, at vi holder en lille pause, og så er vi tilbage igen om, skal vi sige, 5 minutter. Så har I mig tilbage, og jeg nåede også lige at lave en kop kaffe. Jeg ved ikke, hvad I har lavet, men jeg er altid i gang med noget kaffe, og så skal der også gang i den igen her. Det ser jo gevaldigt ud. Tør vi lige af her. Og det er jo blevet fuldt. Stændig og totalt rent bordet her. Det er nærmest fantastisk, vil jeg sige. Godt, så har vi lige tørt det vigtigste af, men der er stadigvæk oxalsyre tilbage i træ. Så kører vi lige lidt med den her. Skal vi ikke bare sige, at det her er godt, for det kan vi jo ikke vente på hele dagen. Det her var det, var der, hvor det var rene fugtpletter. Så der, hvor potteplanten har stået, der er der stadigvæk en skygge, kan vi vel kalde det nu. Det vil sige, at den er ikke fuldstændig væk, pletten, men den er temmelig meget væk. De to andre, altså dem, der skyldes ren vand fra de to flasker, de er bare væk. Pist væk. Sådan. Og så tager vi lige bordet, når nu er i gang med det. Se der, der er ikke skyggen at mærke. Man kan simpelthen ikke se, hvor det har været, bortset fra, at det hele det selvfølgelig er en lille smule renere, for det nu har tørt dage, ikke? Men det sorte, det er fuldstændig væk. Blækken er opløst, den er fordampet. Og så har vi den her. Der er stadigvæk lidt skygger, og det er faktisk en anelse skuffet over, hvis jeg skal være helt ærlig, for jeg har tidligere fjernet pletter af den slags fuldstændig. Men jeg vil jo påstå, at det her det er meget, meget tæt på at være ren succes. Og det var så det. Man kan fjerne sorte pletter fra lyst egetræ og alt muligt andet træ. Hvis der er noget, du har brugt over, så er der en adresse hernede. Du er også velkommen, hvis du har yderligere spørgsmål, gode idéer til, hvad vi skal lave næste uge eller næste uge igen. Vi ses!